Her på Vesterlund Efterskole har vi det bare skide godt. Altså, jeg har gået her i snart 2 måneder, og jeg synes bare, det er super fedt. Før der var jeg sådan lidt rodet lidt måske. Nu, altså mit skab, det er overhovedet ikke rodet, og jeg roder virkelig slet ikke. Og Helene, hun er bare med til at hjælpe mig med det. Altså, der er altid clean i mit værelse. Fuck, Leila, ja? Er det dit lort? Nej, jeg lover at rydde op i dag. Jeg lover det. Leila, det har du sagt 5 dage i streg, og der er ikke sket noget. Vi skal op i mit tag i dag. Du er i gang nu. Jeg gider ikke se på dig. Og prøv at se, det der er en hvad det? Det er jo bare mit skab. Det er jo lige meget. Og prøv at se, Marie, det er bare fint. Og det er dig, der ruder, Leila. Det er lige meget, men det ordner sig. Leila, jeg rydder op i morgen. I dag, når vi får fri fra skole, så lover jeg det. Og det lover du? Ja. Det var godt. Hej. Altså Ole han har også lavet de her små regler, som alle overholder. Vi har sådan en med, hvor vi ikke må løbe over græsset, fordi der er en sti hele vejen rundt. Det forstår jeg også godt, og det forstår folk også godt. Det skal man bare ikke gøre. Det er simpelthen bare respektløst. Det ødelægger græsset. Vi går også meget op i sikkerhed her på Vesterlund. Det er en ting, der er stensikkert. Vi cykler altid med cykelhjelm, hvis vi skal til Thyregod for eksempel, eller andre steder hen. Og vest, altid. Ikke to på en cykel, overhovedet ikke. Det er simpelthen bare, nej, sikkerhed for alt. Alt. Ja, hvad skal vi? Du var så bagpå, det skulle vi Kom. Fuck, jeg skal have lyde, hvad skal jeg tage? Så bor jeg her på pigefløjen, og vi har det bare så godt sammen. Altså, det er helt vildt. Vi deler alting, og vi har bare sådan et virkelig bare... Vi like this, altså chicks before dicks, virkelig. Vi deler alt. Hej, har du flere mål med? Her på Vesterlund så er vi rigtig veludhvilet hver dag, og i starten så vil jeg gerne indrømme, at alle var trætte, og man havde ondt over alt i kroppen. Man var slet ikke vant til at stå så tidligt op. Nu så, altså, vi har det så godt. Hver morgen, altså, jeg kunne løbe en morgentur, hvis det var det. Alle har det godt. Virkelig, alle er glade og friske. Der er ingen, der er trætte. Overhovedet ikke. Slet ikke. Vi går virkelig meget op i gymnastikken her, og det er helt vildt godt, men ikke nok i det, så har vi også friluftsliv. Og det er jo også bare virkelig godt. Alle har det godt sammen, og sunde og raske, og vi har lært at klatre i træer, og alt sådan nogle ting med friluftsliv. Det var lidt om Vesterlund Efterskole. Den er super god, som du kan høre. Vi har om færdselshed, styre, alting. Vi har det så godt. Derfor skal du vælge Vesterlund Efterskole. Lige nu.